3, 2, 1. Oi, der kom en. Der kom to. Hej, Løjse. Nordstrand, velkommen til. Kom med over i sofaen. Tak. Tusind tak. I sort og hvid. Ja, hvor er det flot. Og i lige måde. Tak. Tak. Eller sort og rød. Ja, og lidt andet. Men det er flot. Tak. Troels og Lars, det er jo jer, der står bag navnet Nordstrøm. Ja, det er rigtigt. Vi kan være søde og kigge ind i det kamera, så kan I lige sige glædelig jul til alle dem derhjemme. Glædelig jul. Glædelig jul til alle dem derhjemme. Og må jeg ikke lige hurtigt, altså, nu har I lavet en julesang, ikke? Vi har lavet en julesang, ja. For det var det, vi ønskede os. Musikere, dejligt band, der kunne lave en julesang. Fedt. Så I har simpelthen skrevet en hel sang om julen? Ja. Ja. Det er alligevel meget. Ja. Hvad betyder jul for jer? Uha, julen for os, det er jo sådan noget, hvor man samles med sin familie og hygger sig og får noget god mad og måske nogle små gaver og bare får lejlighed til at hygge sig med hinanden og tilbringe noget tid med sin familie, tror jeg. Mm. Det er også det, vores julesang handler om, det er at være sammen og dyrke sammenholdet, simpelthen. Ja. Det er også det, det betyder for os. Ja. Det er totalt dejligt. Hvad skal I lave i aften? Ja, jeg skal en tur til hjem til min kæreste, familie. Ja. Oha. Med hele mekanikken. Ja, ja. Det er dejligt. Og jeg skal hjem til min familie i Roskilde. Hollywood. Så det er det en ægte jul på den helt sådan rigtig gamle måde med and og flæskesteg og gaver og hele baduljen? Hele pakken. Men lige spørg om en ting. Skal I spille jeres julesang, når I danser rundt om træet? Nå ja, det er rigtigt. Forhåbentlig ikke, tror jeg. Altså, jeg tror også, at hjemme hos os, der er nogle andre sange på tapeten. Ja, det er alle dem der, høj på træs, grønne top, og der sad en nisse på loftet, og hvad lige det lige præcis, og nu er det jul igen, ja, og så videre. Ja. Rundt i hele huset. Yes, yes. Hvad er julegaveønskerne? Mit ønske, det er overraskelser. Overraskelser? Åh, det er så irriterende, når man kommer på ønskesedlen. Gaver, man ikke vidste, man manglede. Åh, så irriterende, fordi så skal man selv til at tænke. Jeg håber begge to, I får en lokpande. Det har jeg to i forhold til det, jeg vil sige. Jeg håber mere noget i retning af... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ønsker mig nogle glas og en du og sådan nogle kærlige. Nogle voksne ting. Ja, voksne ting. Det skal til. Ja. Nordstrøm, vi vil jo rigtig gerne sige et stort glædeligt jul til hele Danmark med en skøn julesang. Og jeg kan se, at jeres venner også er kommet ud af skorstenen og stillet sig klar op i instrumenterne. Lige præcis. Så vil I ikke ønske Danmark glædelig jul med jeres helt nye julesang, som kan føje sig til klassikerne sammen med alle de andre? Det vil vi utrolig gerne. Ja. Tak skal I have. Værsgo. Tak skal I have. Skal vi ikke sætte os herover, Tim? Jo. Kom. Hvor der er pladsen mere end trang. For nu er det december nok en gang. Yeah.
dejligt julenummer. Og kan I så komme hjem med det samme gennem skorstenen, så I kan holde en god juleaften?